I december 2009 var Bella Center rammen om et internationalt klimatopmøde for politikere og embedsfolk fra hele kloden. En måned senere, 12. januar 2010, er det hverdagen i Danmark, som er på dagsordenen. Hverdagen for sosu-assistenter, lærere, gartnere, kontorassistenter, pædagoger, socialrådgivere og mange andre faggrupper. Godmorgen! Se, hvor det allerede kører for os. Det bliver en fantastisk og festlig og stor dag. 5.500 ledere og medarbejdere fra kommuner og regioner over hele landet er kommet rejsende for at blive ladet op med inspiration og viden. Altså i mit hoved så handler det om vidensdeling, erfaringsudveksling og så om at hente ny inspiration. Vi har i en lang årrække brugt sådan ganske betydelige overenskomstmidler på at sætte gang i den personalepolitiske udvikling, både centralt og lokalt. Og den store fare ved at gøre det er, at det bliver sådan nogle isolerede øer, noget godt, der foregår, nogle erfaringer, der sker rundt omkring. Så vi håber jo på med denne her messe at skabe et mødested, hvor man kan blive inspireret af andre, hvor man kan inspirere andre. Altså simpelthen skabe et rum for erfaringsudveksling. Og med 300 oplægsholdere og 100 aktiviteter, så tror jeg helt bestemt på, at det kan lykkes. Altså hvis man går hjem herfra i dag, uden at have fået en god idé med hjem, så er jeg nødt til at sige, så er det ens egen skyld. I et af centrets auditorier varmes der op med en debat om primadonnaer. Det kaldes den gruppe fagprofessionelle, der er svære at gøre tilfredse. De er krævende og selvhøjtidelige, men de er også værdifulde, mener forsker Helle Hein fra CBS. Primadonnaer føler en ekstremt stærk pligt til altid at stræbe efter den højeste standard. Altid at stræbe efter det ultimativt bedste i den højere sagstjeneste. De sætter den ultimativt højeste standard. Det er derfor, vi ikke kan undvære dem. Hvis ikke vi har nogen, der sætter den ultimativt højeste standard, så vil jeg nødig være en del af et samfund. Hvis nogen beder en primadonna om at gå på kompromis, så bliver man dekoblet som leder. Hvis ikke primadonnaerne får plads til at være selvstændige og kreative, ja, så synes de måske slet ikke, at kommunerne er attraktive arbejdspladser. Men hvordan skaber man sådan en? Det har direktør Agishonka et bud på. Jeg hørte for noget tid siden sådan en offentlig topleder sige, at ja, han havde tænkt på, at private topledere, de førte sig frem i Armani-jakkesæt og sådan noget, og var enormt store i slaget, og vi andre, sagde han så, vi kryber langs panelerne i vores sweater og sådan noget. Og hvis man skal tale om, der var en, der snakkede om at tale den offentlige sektor op, jamen så er det altså det, der skal til. Der skal nogle ledere på øverste niveauer til at vise vejen i forhold til, hvordan får vi skabt rum for de spændende faglige diskussioner. Og det kræver altså, at man tør stå frem. Jeg er sikker på, at Martin han har garanteret taget din kasket, og så har han taget det med ud i bussen. Han var drillet med det. Skal vi ikke ud? Flere paneldebatter handler om vanskelige situationer. Skuespillere fra Dakabo demonstrerer udfordringer fra hverdagen. Skal vi gå ud og kigge og se, om den er i bussen? Nej, jeg vil ikke have på uden min kasket, fordi så kommer jeg til at fryse på min. Vi har bare lidt travlt, jo. Jamen, den må være. Jeg tror, den ligger nede under. Kan vi ikke lige løfte, så kan vi Otto. Nej, Otto. Jamen, der ligger ikke nogen kasket der, Otto. Fordi nogle gange, så kommer den der. Ja, vi skal afsted nu, Otto. Kom, vi går ud. Jeg går ud. Ja, vi skal nok finde den kasket derude. Nu tager jeg din taske. Kom, så går vi. Så er der sådan noget som en diætist. Altså, det kunne være, hvis du trængte til en kostomlægning, måske. At du tænker, fordi jeg er blevet for stor, eller? Ja, måske er det, altså det kan jo også godt gå ud over knæene, tænkte jeg. Også efter jeg holdt op med at ryge, der er det jo bare sat sig, ja. Altså. Men det var et sted, jeg kunne starte. Det var måske simpelthen at begynde igen på at ryge. Nej. Ej Marie, det synes jeg er rigtig dumt. Messen slutter med en af dem, som det hele handler om. En vaskeægte hverdagsmester. And the winner is, tror jeg det hedder i den her sammenhæng, det er plejehjemsleder Marianne Gårdsø. Jeg vil gerne have lov til at sige tak til jer alle sammen. Det er en stor ære, men det er også med ydmyghed, man står her, fordi hele centret i dag har været fyldt med ildsjæle. Men jeg ved, fordi jeg har været i det her så mange år, at alle dem, der går på arbejde hver dag og arbejder på den måde, som vi gør, de gør en forskel. Hvis man kan gøre en forskel der, hvor man arbejder, så har ens liv ikke været forgæves. Så rigtig tusind tak til jer alle sammen, og jeg er meget rørt. Tak for det.